Ja, så kører vi. Hej, jeg er hoppemanden, og jeg vil gerne vise jer nogle fantastiske trick i dag. Blandt andet derovre. De der ting skal jeg springe over med kun én eneste blød stol som trampolin. Okay. Og nu skal I se, hvordan det foregår. Kom bare op, mester. Og det var så det første hoppetrik. Nu kommer et andet. Min assistent skal lige sætte denne her ting på, og rykke denne her hertil. Holde den op i luften, jo. Det så ud som om du brækkede benet. Og nu kommer det sidste, og ikke mindst, hoppetrik. Ej, det bliver jeg også. Skal du holde øje, nu kommer den. Og du ramte noget der, hva'? Og det var så det sidste hoppetrik for i dag. Må vi lige se fødderne om de hele? Og nu håber jeg, I nytte det. Tak for denne gang.